Hej med jer. Velkommen tilbage til Stens Kreative Værksted. I dag igen, så bliver det lige en lille hurtig kortfilm. Og lige nu så er jeg i gang med i drivhuset med at tage en runde. Ja. Det er faktisk alt for mange dage siden, at jeg har været her i drivhuset og tage en runde. Og det har så også gjort, at jeg måske har stukket min rekord med noget i drivhuset. Prøv at se her. Jeg tror, den her... Det er årets rekord, ja. Jeg er lige ved at fylde vand i kasserne, nu har jeg nede i drivhuset, så bare lige sådan tage en hurtig runde, inden der er aftensmad, og når der så har været aftensmad, så skal jeg så have indfanget en masse tomater, fordi at der er godt gang i de røde tomater over det hele her. Ja. Nu er det så nogle dage siden, der er kommet en film sidst, og det er så fordi, at min sommerferie i år har overhovedet ikke gået sådan, som at der var planen, fordi at faktisk alle de ting, som egentlig kunne gå galt, er gået galt. Og grunden til, at der ikke er kommet nogle film her de sidste mange dage, det er så fordi, at siden i mandag, så har jeg ikke lavet andet, og faktisk har ligget på sofaen næsten hele tiden, fordi jeg har brugt hele den her uge næsten på at være syg. Ja. Men sådan er det jo. Det kan man ikke holde for. Alligevel så har vi godt nok, altså selvom vi har haft en masse træls og triste oplevelser i vores sommerferie, så har vi heldigvis haft tid til at gå og hygge os lidt. Og måske kan det være, at i morgen, at jeg har tid til at lave en lille ting, så man kan lave lidt film over, både inde i værkstedet, men også her fra drivhuset af, fordi at jeg har lige opdaget en ting, som ikke er sådan mega fed ved det her drivhus. Ja. Okay, så kom beskeden, der er aftensmad, men nu skal jeg lige være færdig med at fylde vand i kasserne først her i drivhuset. Og så kan jeg også lige vise jer, hvad mit lille problem er, fordi at nu har jeg ellers i rigtig lang tid været så stolt over det her drivhus med, at der ikke ryger noget glas i den, men sådan er det så ikke helt mere, fordi at da jeg kom udenfor her, så skulle jeg til at hente min vandslange over ved vandtanken, som står derovre bagved. Og så er det der. Og det mangler deroppe, ja. Og nu har jeg måske en lille bitte teori om, hvad det er, der går galt der. Nu tager jeg lige den her, så lægger jeg herind, så den ikke falder ned, og der skader sig på den. Men skaden er ikke sådan helt vild, tror jeg, fordi at nu hvis jeg er heldig, så har jeg nogle stykker glas til at ligge, som passer i størrelsen med den, som jeg nu, man kan sige på en måde, mangler her. Så jeg skal bare den her skiftet, fordi jeg mener helt sikkert, at jeg har to eller tre ekstra, der passer i det her mål her. Men så hvis jeg ikke har det, så er jeg så nødt til at lave et nyt stykke glas. Men nu, det må jeg lige se, men nu hvis jeg har et stykke glas, så jeg bare kan bytte den der ud med en anden en, hvilket jeg tror, jeg har. Så vil jeg ikke bare smide det der stykke glas der ud, fordi at i lang tid, så har jeg så haft et andet stykke glas, som også er knækket. Og grunden til, at det stykke glas er knækket, det er måske lidt min egen skyld, fordi at jeg lavede selv noget af det her glas til drivhuset, hvor jeg samlede det, fordi der mangler noget. Og i lang tid, så har det hjørne her været løs i den her trekantede fætter, som sidder her. Så det er så selvfølgelig gået på, det er, at jeg vil prøve at se, om det ikke kan lade sig gøre for mig at tage det der stykke glas, og så skal jeg skifte det derop. Og så skærer sådan en trekantede fedt ud af den, så jeg kan få skiftet den der mangler der han også, eller den, som er gået stykker derhen. Men nu er jeg ikke verdensmester i at skære glas, men jeg har jo forsøgt med det før, det er faktisk til sidst, der gik det også rimelig godt sidste gang, hvor jeg gjorde det.
Så hvis I synes, det kunne være skide spændende, ikke også, så kører jeg vise det på en film. Altså igen, hvordan at jeg gør det, ikke også? Altså, måske så gør jeg det ikke på den rigtige måde, men jeg gør det, har fundet en måde, hvor jeg ved, at det virker for mig, og det burde lykkes i første forsøg. Det ville være det fedeste, ikke også? Ja, og nu venter jeg bare lige på, at du begynder at plaske vand ud af min sidste kasse her, så er der tid til aftensmad. Og det var sådan set det for i dag. Så indtil næste gang, så må I dem hygge. Bonusklip, ja. Bonusklip. Jeg tror, det her det er rekorden. Næsten 50 cm. Ja. Duk. Med den der. Hvad så med den her? Den er så lige knap så lang. 47 cm, sådan cirka. Ja. Nu er det ikke sådan, at jeg sådan prøver på at se, om man kan lave Vestjyllands største agurker. Det er så bare, fordi jeg har fået den taget af, jo godt, fordi vi får så mange lige nu, så der, vi kan næsten ikke nå at følge med til at spise dem. Der hænger faktisk to mere nede i drivhuset, som at jeg sådan set burde have taget af i dag, men nu får de lov til at hænge til i morgen eller på mandag. Ja. Og nu er filmen dem slut.